Det er ondt i mok. Det er ondt i mok aks. Det er præst, det er vores skib. Ja, så er du jo ser præst, men det er så ondt i tæer. Ja. Det er chefen Møller, Kavnat, har rullet. Så det fingre er det her. Jeg prøver dig med til flagsringen, bare helt. Truk for den, ja. Vi får 75 pæs, Ole Havn. Det kan sådan også, så tørner der 75 pæs også. For 2 år is det nu dukki. Jo, bare tre moment hot on mass. Jetzt ist merkt, oder wenn er sieht. Og så aus du bloß en gæt, oder du? Ja, hvor, men det er gribkrig, nu har kajt med det andre. Her har Tamur for sænkt kom på en, hæ? Okay, godt. Det er godt. Det er godt.